står foran Amagercentret og deler vores nye guide til grønne indkøb på Amager ud til forbipasserende. Så får de også sådan en lille trolley-coin med, som, hvor der er en svanemærke på og blomstmærke. Guide til grønne. Altså, guide til grønne indkøb er jo en indkøbsfolder, som viser vej til de butikker, eller nogle af de butikker på Amager, hvor man kan købe miljømærkede varer. Hvis man kigger herinde, åbner folderen, så er der en lang liste. Der er faktisk over 50 butikker på Amager, som vi har snakket med, som gerne vil være med her i, fordi de sælger varer, der har et mærke, et miljømærke, eller et Fairtrade-mærke, eller et økologimærke. Ja, så står der også lidt om miljø.amager, så det står der lidt om her. Ja, jeg kan lige slutte med at sige, at guiden den er støttet af lokaludvalgene i Amager Øst og Amager Vest. Nu skal vi ind i Amagercentret og dele nogle folder ud til butikkerne. Der er 4 butikker, som er med i vores guide, og de skal have tilbud om at have nogle folder stående på disken, hvis de vil. Hej! I er jo med i den her guide til grønne indkøb, så I får en lille bunke af den nu. Tak skal du have, så kan vi dele dem ud til kunderne. Super, Det var dejligt. godt. Tak, hej god dag.